Jamen hernede der har vi faktisk en talentkultur, hvor vi tror på, at det er vigtigt at give den selvorganiserede bruger muligheden for at udvikle sit eget talent. For eksempel så Ungdomshus, som vi sidder i nu. Der er rigtig mange unge, som har en nøgle. Og det der med selv at have nøgle, det betyder jo, at man kan udvikle sit eget talent, når man har tid. Og vores rengøringsdame, som møder ind kl. 5 om morgenen, hun møder rigtig ofte unge mennesker, som er i huset her. Så det er sådan en måde, vi tror på, der er vigtigt at give et miljø på. Altså at sikre dig et talentudviklingsmiljø i Næstved. Hvis jeg for 15 år siden skulle vælge imellem, at unge fik en nøgle til nogle lokaler, de selv kunne bruge, eller at give dem indhold i en team, altså nogle gode rollemodeller, så vil jeg faktisk tro, at det der med at give dem indhold ville være vigtigere. Og det er vigtigt, men jeg kan se, at det, der gør det, det er deres vedholdenhed, altså deres lyst til at udfordre sig selv, at presse sig selv, at snuble, altså det der med at lave fejl, eksperimentere. Der har de hele det råderum, når det passer dem. Så jeg tror, det er enormt vigtigt, at man har et sted, hvor man bare selv kan lukke sig ind.